Så er det der. Ja, det kan man bare skære af, når man editer. Ja. Oh. Oh my godness. Og der. Spille Free for All i stedet for. Hele vil du være med til LOL? Hvad tror du selv? Må være med til LOL. Der er lige min Playstation op. Jeg tror ikke roundet med slow motion. Det er så fedt. Han joiner bare. Du joiner bare. Jeg går ind Ja. og spiller lidt Crunchy. Ja. I var på modsatte hold. Hvad skete derovre? Synes ramte bare et OP trickshot. Ej, det er fjerde gang. Hijack. Eller Emil er I sammen, vi to? Det er overhovedet ikke på grund af, at han sidder lige ved siden af mig. Rammer ikke der. Jeg tjekker det igen. Ej, eller du lyder så totalt mærkelig, Emil. Raid. Det er dumt. Jeg har tænkt mig. Ja, men det vil ikke være så sjovt, hva'? Det vil ikke være webcam. Det er godt, hvis dit internet crasher nu. Gå ned så upload det. Hvad er det, der sidder sjovt i det? Man. Det er så griner. Jeg tror ikke, hvad der er så sjovt ved det. Bango. Man, hallo, jeg er ved at få tårer i øjnene, fordi det er bare så sjovt. Ej. Ja, shaman. Shaman. Hvad for noget? Hvad for noget? Ja, vi skal have 2 clips i Black Ops 2. Så bare find det. Ja, og så hele den der, du ruller igennem på. Hvad kan du ikke nu gøre? Så må du bare spille Playstation. Du køber ikke monover for 2. Ja, Mikkel, du har det, ikke? Det er Playstation. Ja, hvad skal du så? Ja.